Det er gymnasieelever fra Vium Gymnasium, tror jeg. Vium Gymnasium ligger lige heroppe. Skal vi køre forbi for sjov? Skal du i hvert fald lige rette kameraet. Den har gået ned og filmer ned i jorden. Det er fordi, der er noget galt med kameraet. Men jeg har lige fået det. Jeg skal afdrage 40 måneder på det. Så dropper ikke det kamera lige nu. Jeg skal over her. Lige vente på den der lastbil her. Klokken er 2-3 stykker der. Så de har fået fri. Yes, driller kameraet. Nej, der er 2:30 eller sådan noget, de har på fri. Yes. Det skulle være klokker lidt mere, 2:45 eller sådan noget, jeg ved det ikke. Nå, nu er kameraet vendt sig om her. Yes, vi skal bare ud igen. Så det er Virum lige over på den anden side der. Virum bymæt og sådan noget.
ved jeg ikke. Jeg skal køre til Lidl og hente tre store sodavand. Kan vi også gøre det? Fordi vejret skifter snart og bliver koldt, tror jeg. Yes, lad os lige vente, så de har kørt væk alle sammen. Mit ene bukseben sidder lidt fast i min kæde nogle gange her. Det er fordi det flager lidt, det kommer ind i kæden her. Så bliver en kendt YouTuber og får 5.000 om måneden i YouTube-penge, så er det jo lige meget at bruge til 6.000 om måneden jo. Hvad kommer jeg også på en lav folkepension engang? Kommer også på en lav folkepension på 11.000 om måneden eller sådan noget. 11-12.000. Altså når jeg fylder 68, så vil min indkomst falde meget jo. Men hvis jeg har min YouTube-kanal om 10 år, må den ikke jeg får et par 100 kroner om måneden også. Eller nej, man skal mindst have, have 600 kroner på YouTube-konto, før de bliver betalt. Eller $100. Så det kan jo også ske en gang, at jamen så gider jeg ikke det her mere. Hvorfor jeg skal gå og optage video. Nej, jeg flytter så ikke herned. Jeg flytter ikke herned til Virumgård. Fordi det er for nemt på farmet at komme til en større vindue og sådan noget. Altså også langt væk, som står ind på Rådhuspladsen i København kl. 3 om natten, godt fuld, så er der altså langt hjem hertil. Hvis man er på førtidspension, ikke har så mange penge, og ikke har penge til taxa og sådan noget. Så er der altså for langt hjem, man kan ikke så lige gå hjem hertil. Jeg må også bare få S-togstationen, der var langt at gå hjem her. Hvis man er fugle midt om natten her. Gå her om vinteren kl. 4-5 om natten. Men det kan være, at jeg bliver genhuset her. Det kan også godt være. Jeg kan ikke huske, hvordan jeg kom igennem her.
Nej. Til venstre hernede. Ja, fordi den gule bygning med Lidl ligger faktisk få 100 meter herfra. Man kan bare ikke se den. Den ligger lige rundt om hjørnet her. Ej, det er for nemt for fremmede at komme til dør og vinduer. Det bor jo i stueetagen og første sal her. De der små haver, jamen så vil jeg have fremmede og stå lige pludselig i min have og stå bank på vinduer. Men det er nærmest som sommer i dag, så skulle spike blæse. Så der er en fin gård, man lige kan komme ud og sidde her. Solen er også lidt læge. Nej, man sidder fint her om eftermiddagen. Der er sol på den side her. Men det kan jo tage op til 2 år. Så jeg skal flytte, men jeg tror, jeg ved noget mere om 1 år. Og det kan også bare være, jeg bare flytter til Søborg til efteråret, og så må de bare give mig en regning på 20.000. Så må de bare sende mig en regning på 20-30.000. Jeg har lige brugt 500.000 nu. Jeg har lige brugt 500.000 til de der online-lån og kaskredit. Jeg er altså lige glad med at få en regning på 20.000. Nej, jeg er ikke lige glad, men det er så, hvad det koster. Så hvis jeg kan bo til 1.700 kroner om måneden, jo, så kan jeg jo godt afdrage 1.000 kroner om måneden, jo. 20 måneder. Det er bare lidt dumt, jo, når jeg kan flytte gratis, jo. Og hvis jeg nu flytter ned til Lyngby, et eller andet toværelseslejlighed til 6.000. En 2-3-værelse, jeg bliver glad for hver dag, så bliver det jo også svært at flytte fra en lille 3-værelse til en 1-værelse på 27 kvadratmeter. Så er vi tilbage til Lidl. Nej, jeg ved ikke, hvad jeg gør med det flygten. Det skal jeg ikke tænke, så nu er jeg på diæt, og nu er det forår. Jeg skal bare nyde mit forår og sommer nu her. Og slappe af og sådan noget, få pakket mere ned i mit hjem. Så kan jeg tænke mere til det på efterår. Men det er en mulighed, at jeg bare tager bare en 1-værelses
flytter jeg derhen i et værelses. Lige over på den anden side af vejen, så må jeg så bare være der. Yes, vi vil stoppe videoen. Der står nogen ved flaskeautomaten.